godt. Oj. Kom nu, SK. Sander. Ja, det er godt. Danmark. Sofie Bloch. Sofie Bloch, flot. Kanon angreb. Nummer 17. Meget vigtig rolle i dag, Bjarne. Ja. Hun ligger inde i boksen, og det er jo efter et fantastisk opspil i venstre side, hvor vores venstre bak, Pernille Schulze, egentlig følger takterne op fra lørdag, så kommer med frem og spiller Sofie Junge, som egentlig er defensiv midt, som slår et fantastisk godt indlæg med venstre ben. Og klassemål og rigtig, rigtig god start selvfølgelig. Herlig, herlig, herlig. Noget i dag, det må jeg indrømme. Og så har de ikke rigtig noget at komme med, Bosnien. Hun skal bare pakkes ind her nu. Ja. Så er det der. 2-0. 2-0. Det er ja. Det er igen en forsvarsfordelse for Bosnien dernede. Der står men igen, et dejligt indlæg, og Line SK fra Viborg scorer ligesom i lørdags. Et dejligt mål, og endda med den mindre gode fod venstre. Så det var absolut et fantastisk mål igen. Dejligt. Men den situation... Den situation kom Bosnien også ud for i lørdags og kom bagud 2-0. Ja, ja. Så nu må vi jo se, om de har spirit til at komme igen. Jamen, det er nok en del af deres taktik, ja. De starter egentlig først, når de er bagud 2-0. Ja. Så nu skal vi virkelig være skarpe. De giver Danmark handicap. Ja. Okay. Ej, det tror jeg nu ikke, det her. Det er nogle seje spillere nede på banen. Ja, det er det. Ja. De er gode. Det er de. Igen efter en god start, så faldt vi lidt ned, men vi er kommet op igen. Så nu skal vi bare lige have det i mål her. Så det kommer nu. Der er den. Michelle Madsen, mine damer og herrer. Ja, der kom den. Sådan, ja. Rigtig flot angrebsspil. Ja, der kom lige, som du ser, rosen. Ja. Rigtig flot angreb. Rigtig flot angreb. Det er godt at gå til pausen. Ja. Det er fantastisk. Men igen, det kommer oven på en god periode, hvor vi ligesom skruer en tand op igen. Og det er det her niveau, vi skal være på, også igennem hele anden halvleg. Vi må ikke være for tilfredse. Men en utrolig flot angrebsspil her de sidste 5 minutter. Men det giver forhåbentlig også en mulighed, når vi kommer ind i 10 minutter og kvarter anden halvleg, at der er en 2-3 nye, 2-3 spillere, der kommer ind og skal... Ja, jamen det kan jeg også godt, det kan jeg godt garantere, at der gør. Fordi det er vigtigt også at holde alle spillere til ilden ja, under sådan en turnering her. Ja. For at se, hvem kan man jo overhovedet sætte ind, når det gælder. Så. Nå. Det har Nina. Næsten. Ja, ja, ja. Men det var syveren, ikke? Det var det, de kan i Bosnien. Og det, der skal vi lige være helt skarpe. Jeg tror, der kommer en indskiftning her i anden halvleg. Linette, du kommer for tidligt derind. Så den ryger over dig. Men flot samarbejde mellem... Det er godt lagt. Sofie Junge. Det er et fremragende mål af Sofie Junge. Det er det bedste mål af det. Ja. Dejligt hovedsæt. Hold da. Kanonmål. Sådan. Meget fornemt. Men igen scorer vi på et indlæg. Og det må vi sige, det har været oplægget, ved jeg, til kampen, og det er noget, de har fuldt til punkt og prikke. Så stor ros til både Søren og hele assistenttræner, og dem, som har lagt taktikken. Målscorer, det var Sofie Junge fra Skovbanken med nummer 3. Rigtig dejlig hovedstød. Kroner en helt igennem fremragende kamp. Og så venstrebenet. Der kommer Amalie, så kommer det mål, jeg har lovet. Ej. Ja. 5-0. Flot spil. Ja, men jeg vil altså nu også sige, at hende, der kører igennem, at... Det er Pernille Harder. Hun skal altså hugge med venstrebenet der. Ja. Men okay, for et mål ud af det. Ja. Men det er rigtigt. En rigtig god vending af Pernille Harder. Sætter igen sin direkte modspiller totalt af. Spiller Amalie Holm ud på venstrekanten, som søger dejligt skarpt ind foran mål, og jeg ved ikke, om det var en afslutning, men det er lige meget for på bæreste stolpe. Han bliver jo helt kredsen nu. Var det Linette, der dukker op? Jeg tror det. Mål. Sofie Bloch.
Fantastisk mål. Der får vi nogle af de nedfaldsbolde, og så må man sige, at den bliver behandlet efter fortjeneste. Konsekvent. Et dejligt, dejligt angribermål, og utroligt dejligt for en angriber at slutte kampen af på den måde. Hun starter med at score et mål til 1-0, og slutter også af her til 6-0. Så god angriberpræstation i dag. En stor præstation altså, i dag. Altså præstationen bliver bedre i dag, synes jeg. Ja, det synes jeg. Det viser, at, pigerne virkelig har noget i sig. Og som du også meget rigtig sagde her de her sidste 5 minutter, med fint med at løbe med fra en anden side. Og så sagde jeg, ja, okay. Nå, Amalie. Jeg sagde jo, det er løgn, Amalie. Det er simpelthen løgn, når jeg melder sådan en op, så skal der altså scores. Jamen, det er en ren gavebud, det der jo, ikke? Altså, det er næsten for meget. Jeg har altså ikke noget imod, at man scorer, men altså, det var for meget gavebrud, det der. Det ligger godt. Det er Pernille Harder. Sådan, ja. Hun kan bare det sådan der med der, hovedstød. Sådan der, også rigtig godt. Meget, meget flot. Ej, ja. Ja, det var så meget godt timet. Hvad er din vurdering af kampen? Jeg synes, at vi spiller en rigtig god kamp, og vi får løst de opgaver, som vi havde. Vi holder vores aftaler og spiller bredt og får løst deres gode angriber. Så meget tilfreds og en kæmpe indsats til alle pigerne. Jamen, det var en forrygende kamp. Pigerne spiller en fremragende kamp i dag, og så får vi lavet 7 mål. Det er jo helt vildt. Vi har meget mere plads i dag at spille på end mod Moldova, selvom Bosnien det er jo et klart bedre fodboldhold, men... Vi vil hellere spille mod sådan nogle hold, hvor der er lidt mere plads og nogen, der gerne vil danse med, når vi spiller. Hvad kan vi forvente os i Vanløs Idrætspark i den næste kamp mod Wales? Jamen, det er jo den finale, som jeg sagde før, vi gik i gang. Wales, de kan jo også stadigvæk nå at snuppe førstpladsen. Så skal vi, kan jeg ikke lige regne ud her på stående fod, så skal de slå os meget. Det tror jeg ikke, de gør. Vi går selvfølgelig efter de 3 point. Det er hammervigtigt at få 9 point, når man skal sige det senere. Pernille, ja. Lønby 15, U15 står over på den side. Fantastisk fanklub. Ja. Alle Skovlund-spillerne har været ude at se dig. Hvordan har du det med det? Jamen, det er utroligt fedt. Tak til alle fans, der var der. Det var super fedt med al den opbakning. Det har jeg jo ikke prøvet før. Så ja, tak til alle sammen. Hvad gør det, når man render ind på banen, når man får hele den opbakning? Man bliver bare guidet mere op og gør sig lidt mere umage med alle tingene. Så det er rigtig fedt. Og en hel masse, der hæpper på en. Så er man også mere rolig, så det er på hjemmebane.